Aarhus Rundt. Vi besøger i dette indslag hundetræner Nina Kryger, som bruger klikkertræning. Nina lavede en demonstration med hendes to private hunde, McTabby og McCoy. Desuden fortæller hun om ideen bag klikkertræning. Klikkertræning det er for så vidt ikke nogen ny træningsmetode. Metoden er baseret på videnskabelige læringsprincipper, som har været kendt siden 30'erne. Og det er en metode, som kan anvendes på alle levende væsener, der har en ryggrad. Læringslovene de virker på alle individer, så det er ligegyldigt, om det er heste, hunde, katte, delfiner, marsvin, spækhugger, ægtefæller, teenagebørn for den sags skyld. Så virker læringslovene lige godt på alle, og alle kan drage nytte af den her metode. Kom med. Stik. Her. Det var flot. Stik, tag den. Godt, det var. Hunde, de er i bund og grund egoister, og de gør det, der betaler sig. Al adfærd, hunden den udfører, det gør den, fordi den på en eller anden måde får noget ud af det. Så hunde er opportunister. Og man kan sige, at hunden den arbejder eller gør noget, enten for at opnå et gode, et behag, noget den har lyst til, eller den arbejder for at undgå et ubehag. Reelt set, så findes der ikke andre alternativer. Så når vi giver vores hund et signal eller en kommando, så er det egentlig bare et hint til hunden om, at den har mulighed for enten at tjene en belønning i form af ros, godbid, bold, eller at den kan undgå en ubehagelig korrigering, alt efter hvordan den er trænet. Men med klikkertræning, der tager man udgangspunkt i det, vi kalder positiv forstærkning, og det vil sige, at man er mere optaget af at belønne hunden for det, den gør rigtigt, frem for at korrigere eventuelle fejl. Altså når vi klikkertræner, så har vi fokus på hele tiden at lede efter de små og store positive ting, som hunden den gør rigtigt, og så belønne dem. Fordi som sagt, hunden den gør det, der betaler sig. Så hvis man er rigtig dygtig til at have fokus på hunden og belønne den, hver gang den gør et eller andet, som man synes er hensigtsmæssigt, som man tænker, at det var en fornuftig adfærd det her, så vil man også efterhånden få rigtig meget god opførsel. Så hvis man for eksempel er flink til at belønne hunden, hver gang den lægger sig ned af sig selv, jamen så vil hunden begynde at tilbyde den her adfærd oftere og oftere. Den finder ud af, at det betaler sig for den, og det får den noget ud af. Men hvis vi skal drage klikkeren ind i det, jamen så er det den her plastikboks, der siger den her meget distinkte kliklød. Og klikkeren det er en ekstremt præcis markør af rigtig adfærd. Vi lærer hunden at klikke, det betyder, det her det var rigtigt, og nu kommer din belønning. Så vi bliver i stand til at give hunden vældig præcis information om, hvad der var rigtigt, og hvad det er, der fører til en belønning. Ja, så har det en flot kapdøj. Dygtig ven, kom. Jeg er vokset op med dyr omkring mig, haft hund og kat, hest, reddet det meste af min barndom, ungdom. Hele min familie er tosset med dyr, så dyr har altid været en stor del af mit liv og har altid betydet meget. Så da jeg fik min første egen hund for mange år siden, jamen, så blev jeg også hurtigt interesseret i hundetræning. Og fandt også ud af, at der fandtes mange forskellige træningsmetoder. Jeg havde allerede på det tidspunkt brugt en del år på at uddanne mig inden for hundetræning, træning såvel som adfærd. Og havde min egen hundeskole i Aarhus på det tidspunkt.
Men jeg besluttede mig for, at jeg for alvor ville specialisere mig og dygtiggøre mig inden for klikkertræning. Så jeg startede på en uddannelse i Norge hos Canis. Og efter endt uddannelse, så har alle kurser, jeg har holdt, de har været rene klikkertræningskurser. Med klikkertræning, der vælger vi en strategi, som går ud på, at vi har fokus på at belønne ønsket adfærd, og vi afholder os fra at gøre brug af det, vi i daglig tale kalder straf og korrigering. Og det er jo ikke fordi, at det ikke virker i hundeopdragelse. Det gør det. Det virker også i menneskeopdragelse for den sags skyld. Men der følger også nogle bivirkninger med, som for eksempel aggression og apati. Og det er der jo ikke nogen, der ser som positive. Så vi har fokus på at belønne ønsket adfærd, fordi så får vi også glade og engagerede hunde. Hvis de aldrig nogensinde bliver udsat for ubehag, så får vi hunde, som elsker at træne. Og klikkertræning, det har vist sig at være en vældig effektiv, interessant og ikke mindst sjov træningsmetode. Og her mindst er sjov for både hund og fører, som giver hunde, som elsker at lære og som elsker at træne og som bliver i stand til at lære ekstremt hurtigt. Og man kan se, at de har en utrolig positiv udstråling, og de er virkelig selv aktivt deltagende i træningsprocessen. Så hunde, der er på, og hunde, som synes, det er fantastisk at træne.